Thomas Frank, I får hede en 3-1-sejr hjem over SønderjyskE her på Brøndby Stadion. Hvordan oplevede du kampens forløb? Et kampbillede, som jeg egentlig forventede rimelig meget, at jeg synes, vi dominerede langt hen ad vejen kampen. Første halvleg dominerer vi og starter rigtig, rigtig flot og tempofyldt. Så får vi sådan lidt for få, lidt for mange berøringer. Hvad skal man kalde det? Ja, lidt for mange berøringer, for ikke følge bolden hurtigt nok. Ikke kvalitet nok i de sidste ting. Vores gang sætter den for langsom målspark, indkast. Men vi flytter dog SønderjyskE lidt for få spilvendinger og gør dem, tror jeg, trættere og trættere og har egentlig rimelig godt styr på dem den anden vej. Ved godt, at de er farlige i deres direkte spil. Jeg synes, det fortsætter vi og lige går et gear op. Vi holder os egentlig bare til planen, går et gear op med anden halvleg og får så det her forløsende første mål, som altid er vigtigt og score heldigvis lige efter 2-0, og så bør den kamp være slut, så bør vi kunne holde fast i bolden og vente på det dræbende stød til 3-0. Men det var ikke dygtigt nok til en enkelt blunder og en flot aktion af SønderjyskE, står 2-1. Og så bliver vi lidt shaky, hvilket er voldsomt irriterende, men vel ikke så unormalt i fodbold, man oplever det. Det slider vi lidt med, men man kommer heldigvis igennem det, og så scorede vi flot mål, det her Sarni til 3-1, så det var en dejlig sejr mod en svær modstander. Hvis man tænker lidt på seneste kamp mod AaB, der slid I lidt med at skabe de store åbne chancer. Hvordan synes du, det gik i dag? Ja, men generelt synes jeg, at de sidste 3-4 kampe har vi slidt, arbejdet hårdt med at få skabt nok store chancer til at også producere nogle mål, så det ikke bare skal komme ud af ingenting. Det arbejder vi rigtig hårdt med uge for uge, det evaluerer vi og kigger på tingene rigtig grundigt. Jeg synes, der var tilnærmelser til mere i dag, absolut. Altså, vi scorer 3 mål, vi har 5 store chancer i alt. Jeg synes, vi har tilnærmelser til mere. Men det der med den sidste kvalitet i pasningen, spillevendingen bliver endnu skarpere, vi gør det endnu hurtigere for at sætte det gode gennembrud op, som kan skabe den sidste aflevering. Og så mangler vi kvaliteten. Altså, jeg tror, I tæller 7-10 situationer i dag på omstillinger, hvor med en bedre beslutning, bedre touch, bedre pasning, jamen så skal vi spille chancen endnu større. Så det er noget, vi arbejder hårdt med, og det, vi er bare tilbage på træningsbanen.